Mandag den 22. august, TV2 Fyn, god aften. Der er hjælp på vej til ensomme børn på Langeland. Foreningens Børns Voksenvenner åbner en ny afdeling på øen. Det står klart efter et møde i tirsdags. Vi skal nu møde en pige, der er glad for at have en voksenven. For 10-årige Sofie blev det arrangeret venskab et vigtigt støttepunkt, da hendes far døde af kræft i foråret. Fordi så skal jeg ikke tænke på det, så skal jeg heller ikke tale om det. For 2 år siden fik Sofie en reservebedste. Venskabet mellem Sofie og Grete Bunkenborg skulle vise sig at være godt for den lille pige, da hendes far døde i foråret 2011. Ja, jeg er sammen med Grete, så behøver jeg ikke at tale om det. Så er det bare sådan normalt. Dødsfald i familien, men også travle forældre og skilsmisse kan gøre børn ensomme. Og mor er på arbejde, og hvor far måske enten ikke er der i hverdagen. Det kan som sagt være på grund af skilsmisse, eller det kan også være, at han sejler. Ifølge Børnerådet føler 5% af alle børn på Sofies alder sig ensomme. Det får nu formanden bag Voksenvennerne i Svendborg til at udvide det frivillige arbejde til også at omfatte Langeland. Vi starter det her super spændende projekt på Langeland. En anden rapport om livet på Langeland viser, at flere mænd og kvinder end i resten af landet føler sig ensomme. Også børnene er ramt. Der er mange børn, der kan have brug for at have en stabil voksenperson at knytte sig til. Både for at have nogle sjove timer, men også for at kunne have nogen at henvende sig til, når det er svært. Karen Korsen Møller har ingen statistik, men siger hun. Jeg tænker, behovet her på øen det er lige så stort, som det er andre steder. Lige nu overvejer Karen Korsen Møller, hvordan det skal fungere på Langeland. Om vi så vil lave en bedstevenordning, eller hvordan, det skal vi have afklaret, hvad vi magter og hvad det er for et behov, vi hver ser og sammen finder ud af, der er. At være voksenven er ulønnet arbejde, og det er bevidst. Det er ikke sikkert, at de kan se det lige i starten, men når der så er gået et stykke tid, så opdager de mange små ting, små signaler, som er løn i sig selv. Det at være sammen med et barn. Vi er tit i svømmehal, og så cykler vi og samler bær og bager en hel masse. Børns Voksenvenner har eksisteret siden 1990. Foreningens målgruppe er normalt fungerende børn med et spinkelt voksennetværk. Ensomhed blandt børn er et udbredt fænomen, ikke kun i storbyerne, men også på landet. Det får nu foreningen Børns Voksenvenner til at åbne en ny afdeling på Langeland. 5% af alle danske børn i 4. klasse oplever ensomhed også på Langeland. Problemet er landsdækkende, og nu åbner foreningen Børns Voksenvenner en ny afdeling på øen. Foreningens formand i Svendborg, Pia Vinsten, vurderer, at der er brug for voksenvenner på Langeland. Foreningen henvender sig til normalt fungerende børn med spinkelt voksennetværk.